Forleden i God aften Danmark sad en ung politiker. Han var så klog, en rigtig samfundskritiker. Han brugte et uartigt ord. Vi kiggede på hinanden og sagde i blandet kor: ældrebyrden, hvad er det for noget gylde? Ældrebyrden, vi har aldrig lært at skylde. Jø. Når man er fyldt 70, så går en uge som en vind. Og heldigvis så har man da sit lyse barnesind. Når telefonen ringer mandag morgen klokken 7, og svigerdatteren siger: ja, du tror det er lyv. Nu er Emilie syg igen, og jeg skal til et møde. Og hun har feberøjne, hendes kinder er så røde. Farmor styrter straks derhen og synger nogle sange. Faktisk rigtig mange. Min mand igennem 40 år har også nok at lave. Han ordner deres have. Yeah. Så er klokken 4, vores søn er kommet hjem. Det var sørme heldigt, der er stavgang klokken 5. Efter turen samles vi hos Hans, for han giver mad. Og klokken 10 er farmor nok en lille smule flad. Vi triller hjem i seng, og før jeg putter under dynen, så væser jeg forarvet ud af trynen. Ældrebyrden, selve ordet er så klodset. Ældrebyrden, jeg bliver rasende og tosset. Jø. Om tirsdagen får jeg flyttet vores eget støv og skidt. Sammenbit, sort til hvidt, hvor har jeg slidt. Og gummiklokker, sofaen lukker, så for pokker. Valborg skal jo hentes, hun skal ned og købe ind. Hun er næsten blind, så vi følges ad i centret, hvor vi køber frugt og grønt, og en kop kaffe er jo skønt. Så retur med Valborg og afsted til gospelkor med mange svære ord. Yeah. Ældrebyrden, hvad mon det nu er for noget? Ældrebyrden, SU har vi aldrig fået, men hvad skulle vi dog gøre uden netværk? Det er kun gætværk. Viggo reparerer alt med tandhjul i, og Else er kanon til zoneterapi. Gerda bager kransekage til 70-årsfester med massevis af gæster og alt for mange rester. Bent kan lave hjemmesider, Lilian skriver sange, og hun har skrevet mange. Ordene hun bruger, det er ikke motherfucker, kun sølv i dine lokker. Yeah. Ældrebyrden, det er da ligesom noget beskidt i. Ældrebyrden, vi har aldrig lavet graffiti. Vi satte ikke ild til biler, så blev der ballade. Og hvis vi lovede læreren til, så fik vi et par flade. I cirkus gik vi gerne og gav elefanten brød, men det var uden glasskår, for vi syntes den var så sød. Vi sparkede aldrig dommeren, når vi var til fodboldkamp, og vi røg ikke hamp. Min hæmatokritværdi er fin, det er den af sig selv. Jeg har aldrig taget ego, det er hjerne, ikke held. Anabolske steroider, det er bare hæmorider. Ældrebyrden, det er det værste vrøvl og pjat. Ældrebyrden, de kan rende mig godnat.